Mit navn er Flemming Drejer. Jeg er chefpolitiinspektør i Nordsjællands Politi. I politiet gør vi rigtig meget for, at du kan føle dig tryg i dit lokalområde. Det er vores opgave, men vi vil også gerne have din hjælp. Derfor har Nordsjællands Politi iværksat projekt Tryg Politi, et sms-samarbejde mellem dig og os. Tryg Politi handler om, at vi i fællesskab gør det mere besværligt at være kriminel i det område, hvor du bor. I det følgende kan du se, hvordan samarbejdet fungerer i praksis. Nordsjællands Politi. Ja, goddag. Jeg vil gerne lave en anmeldelse af et indbrud. Jeg tror, jeg så over hos min nabo. Der var der en rude, der smadrede, og så kom der en mand løbende ud. Vi sender patruljer til stedet. 2 gerningsmænd er undkørt fra indbrud. Bellishøj 713 i Gentofte. Vi skal have sendt 10.05 til gerningsstedet. 10.05. Nej, vi er klar 10.05 skift. Du skal køre til gerningsstedet, som er Bellishøj 713 i Gentofte. Det er modtaget at køre frem og undersøge. 10.05 skift. Mellemstor sort varebil med registreringsnummer Yankee Victor 475. Vi ved 475. I bilen der sidder der 2 personer. 04093. Du skal køre op i området syd for gerningsstedet. Nej, modtaget 0493. 830440, 830440. Du skal køre nord for gerningsstedet. Men nej, det er modtaget. Jeg kører til Strandvejen nord for gerningsstedet. 830440. Vi iværksætter sms-operation. I Gentofte, det er nu set Christiansholmsvej kørende mod København. Altså Christiansholmsvej kørende mod København. I forbindelse med indbrud på Bellishøj 713 i Gentofte har vi nu det fulde registreringsnummer på det undkørte køretøj. Det lyder Yankee Victor 47510. YV 47510. Hallo? Hej Malene, det er Ulrik fra Nordsjællands Politi. Hej. Jeg ringer til dig, fordi du lige har sendt en sms. Den kørte her på Fredensvej ned mod Charlottenlund station. Det er altid. Tak for hjælp. Jo, så tak. Hej. 10.05. Sæt kursen mod Charlottenlund station. Nej, hastemelding. Eftersætter sort køretøj Brændegårdsvej mod nord. 0493. 0493 har kontakt til køretøjet og eftersætter nordpå af Brændegårdsvej. Du skal sætte kursen mod bagsiden af Charlottenlund station. Benegne, det er modtaget. Jeg kører til Charlottenlund station bagsiden. Det er fint. Vi afslutter sms-operationen.